vejen, så nu skal jeg friske mig op. Jeg skal lave ansigtsmassage. Jeg skal koncentrere, jeg skal lave mine mentalitetsøvelser. For jeg skal på scenen. Jeg kan ikke komme direkte fra min mad i Karin på scenen. Jeg skal koncentrere mig. Jeg skal give til dig. Voilà. Hvad jeg så gør, jeg går ind, så jeg tager min stråle. Voilà, jeg kalder min stråle. Jeg starter nu, for du vil åbenbart ikke skrive om dit ord. Voilà. Og jeg skal også lave min fleksibilitet. Tag min stråle, det er en kombination af yoga, af en meget gammel kinesisk form for osteotopi, og jeg læser også nogle ting i en Spider-Man-blad om Dr. Octopus, og han gør altid sådan, for han skal madre Green og Goblin. Så jeg ser meget af min publik, som er den Green Goblin. En lille sekret, som jeg har i min hoved. Jeg er fantastisk vild med Spider-Man og Marvel generelt, fordi jeg synes, det er store, at den skal redde verden. Voilà.